Malte, det bliver også 2 i dag. Og vi skal snakke lidt om kampen i mandag aften mod Getafe, som ikke var prangende, lad os sige det sådan. Så skal vi snakke lidt om Champions League, der er blevet trukket lod, siden vi sidst sad her. Vi skal tale om nogle henvendelser, vi fik efter seneste podcast, og så har vi lavet en top 3 over spillere, som skal tage sig noget så gevaldigt sammen. Så kigger vi en lille smule fremad mod fredag, hvor der er kamp igen, og denne gang er det mod Celta. Der gav vi jo lige os selv et spændende benspænd i går med nogle karantæner og sådan lidt. Malte Geil Bosen, du er tilbage, og jeg er tilbage. Jeg hedder Niklas Bensen. Velkommen til, Malte. Tusind tak. Det bliver godt lige at få snakket her, fordi det kan jo ikke være det sjoveste at være Real Madrid-fan derude, det mærker vi jo selv. Så vi har ligesom taget den her opgave. Vores fornemmeste opgave her, det er jo ligesom at få snakket noget Real Madrid og lade alle Real Madrid-fansene vide derude, at de ikke er alene. Fordi det er virkelig ikke sjovt at være fan for tiden, og det er heller ikke det sjoveste, vi skal snakke om i dag, men så kan vi det mindste samle et lille forsamlingsmøde her, hvor folk de kan få lidt terapi. Ja, vi må se, om vi finder en positiv vinkel på et tidspunkt. Jeg er sgu ikke sikker på det. Skal vi ikke bare kaste os ud i den her kamp fra mandag aften, som var på hjemmebane mod Getafe. Et opgør, som Real Madrid meget sjældent taber. Sidste gang var det vel Mikel Laudrup, der var træner for Getafe. Men det blev altså til et nederlag på 0-1 efter et drømmemål af Martin Satriano. Udover det, så fik vores egen Franco Mastandone, han fik et rødt kort for noget brokværk, og så Adrián Liso fra Getafe fik et rødt kort for noget, som lignede en misforståelse, at han muligvis troede, at dommeren flot af, og så sparkede han bolden væk. Havde et gult kort i forvejen. Det var en ærgerlig situation for ham. Men udover det, så fik Dean Hausen og Alvaro Carreras også gule kort, som gør, at de også har karantæne på fredag mod Celta. Det er en sådan lige umiddelbar reaktion på den her kamp, et lille døgn efter den blev spillet, Malte. Jamen, jeg sad jo og havde sådan en fornemmelse af, at det her, det føles lidt ligesom, at man ser Real Madrid sådan ramme bunden i virkeligheden, ikke? Men man har jo siddet med den følelse så mange gange, og jeg føler egentlig, at vi ofte har skrevet sådan i vores interne tråd, at det her, det må være den dårligste kamp, vi har set. Men så er det, fordi man glemmer den her slags præstationer, fordi det her, det er jo ikke det dårligste, vi har set. Vi har jo set Real Madrid være nøjagtigt så dårlige her tidligere. Her spiller vi jo så mod det her Getafe-hold, som vi også skrev i optakten. De er ligesom... man ved præcis, hvad de kommer med, ikke? Og når man ser startopstillingen med sådan en meget defensiv 5-4-1, så ved man ligesom også, hvor det bærer hen. Og du kender dem jo bedre end de fleste, Niklas, fordi du har forholdt dig selvtorturerende meget til dem. Fordi de har jo de her... Altså, vi slap jo for nogle af de værste, Jané og Damian Suarez og de der typer der, men de er jo stadigvæk bare sat op på den her måde for at genere Real Madrid-spillerne, for at trække tiden, for at få hver en situation til at trække ud. Nu tænker jeg selvfølgelig ikke lige på Rico, som fik Rüdigers knæ i hovedet, men ellers så var det virkelig noget med at ødelægge den her kamp. Men det er jo så også op til Real Madrid og ligesom... altså køre kontra på den og få skabt spillet. Og jeg ved ikke med dig, Niklas, men da Vinicius han brænder den der gigantchance efter, jeg ved ikke engang, hvornår han brænder den på et eller andet tidspunkt i første halvleg, en halv time spil inde i kampen eller sådan noget, eller måske var det endda tidligere, så tænkte jeg også, altså den, hvor han sparker den forbi, ikke? På sådan en friløber, der tænkte jeg også, det kunne sagtens ende med at være lige præcis det mål, eller den chance, vi skulle have scoret på, og så kunne den godt blive 0-0 eller blive 1-1. Nu ender vi så med at tabe den, og da vi kom bagud med 1-0, så sad jeg seriøst også og tænkte, at altså, jeg kan slet ikke se at score 2 mål i den kamp, altså overhovedet. Og det er lidt ligesom sådan en fornemmelse, jeg synes, man havde under de mest kedelige Zidane-dage. Altså sådan, hvor det offensive spil bare slet ikke fungerer, og når vi kun har Vinicius, så der ikke rigtig kommer andet, jamen så, hvor skal målene komme fra, ikke? Og så også det her med, at den måde Real Madrid stiller op på, altså det var som om, at kommentatorerne, de nogle gange prøvede at snakke lidt om, at Pitage, der han lå på højre side, eller sådan lidt på venstre side, eller drev rundt. Jeg synes, de alle sammen drev rundt. Altså, der var flere gange, hvor jeg sådan noterede mig, at Valverde lå på noget, der ligner en venstre kant. Han lå også på en højre kant. Pitage drev rundt og lå sammen med både Trent og Güler på et tidspunkt helt ud til højre. Så altså virkelig noget rod og en dårlig kamp, og ja, altså den ene dag, så kan vi slå Monaco med 6-1, fordi at der er hul igennem, og den anden dag, så kan vi slet ikke... åbne sådan et Getafe-hold. Jeg ved ikke, altså, hvad er din vurdering af den her kamp? Fordi jeg havde godt nok svært ved at se, hvordan det nogensinde skulle lykkes med den gameplay, vi havde. Ja, jeg var heller ikke optimistisk, da først vi kom bagud.
ligesom dig, utroligt svært ved at se, hvor vi skulle få 2 mål fra. Et måske, tæt på en dødbold på et tidspunkt. Vi var tæt på ja, den du nævner, da Vinicius, han brændte sin store chance der. Det var så før Getafe fik scoret. Som jo også, det er jo noget så sjældent som en defensiv fejl fra Getafe, ikke? Det er Thiago, der går op og vinder bolden højt, og så kommer Vinicius alene igennem. Altså en kæmpe chance. Den skal du simpelthen sparke ind mod dem der, for du får bare ikke særlig mange af dem. Jeg synes, det er meget generelt, det der med midtbanen, ikke? Altså, hvad er det egentlig, den skal? Hvad er egentlig meningen? Og vi kan måske også lige gribe den, fordi vi havde tænkt os at snakke om Thiago Pitach. Altså, lidt et fremmedlæme, synes jeg. På midtbanen spiller ikke, som nogen andre vi har. Meget bevægelige i første halvleg, ikke? Og mange sådan, jeg synes, et eller andet sted halve dybdeløb. Det er bare ikke rigtig dybdeløb. Jeg tror, det han gerne ville, det var måske at flytte Getafe midtbanen en lille smule rundt, så der kom noget rum til nogle andre på vores midtbane, men der er bare så lidt bevægelse. Altså der er jo masser af meter i benene på midtbanespillerne, men der er så lidt midtbanebevægelse, synes jeg, i forhold til bolden, at der var ingen, der udnyttede de rum, der måtte eller kunne komme, ved at han ligesom rykkede en midtbanespiller med sig, eller måske endda en forsvarsspiller. Altså det blev overhovedet ikke udnyttet. Og så kom det til at være sådan lidt ligegyldigt. Der kom en par gode dybdeløb fra Fede Valverde også over nogle omgange. Det er jo rigtigt til noget. Altså, og Gonzalo Garcia op foran, altså jeg kan ikke huske en eneste aktion fra ham, sådan lige på stående fod fra i går, vel? Så han blev heller ikke sat op. Noget rod, altså jeg synes, det er så ligegyldigt, det der bliver leveret i virkeligheden. Det er sådan, hvad er egentlig meningen? Hvad fanden er egentlig meningen? Altså lykkedes kampplanen, eller lykkedes den ikke? Jeg ved det ikke. Jeg kan godt se, at vi tabte, men hvad var succeskriteriet ud over at vinde? Du ved. Jamen, der er jo også noget med den der gameplan, ikke? Fordi altså, vi ved jo godt, hvad gameplanen er, fordi Arbeloa, han har ikke lavet andet end at fortælle hele verden, hvad gameplanen er. Det er at give den til Vinicius. Og ved du hvad? Jamen, det har Bordalas også set, altså, og det har alle set jo. Alle har hørt det der. Altså, Vinicius, vi sætter 3 mand ud på ham, ikke? Og så kan det godt være, at Kiko Femenia, han får et gult kort efter 5 minutter, men han er jo bare 1 af 3, og han ender også med, altså jeg sagde det i virkeligheden, altså hvis jeg skulle håbe på noget, så var det, at der var en Getafe-spiller, der kom til at dumme sig og få sit gule kort nummer 2, og så ville der på en eller anden måde være en åbning for Real Madrid, ikke? Altså at vi kunne spille mod 10 mand, men det skete jo aldrig. Og Vinicius, han står alene med 2-3 mand, og altså han viser jo noget spillelyst, og han tager ansvaret på sine skuldre, synes jeg egentlig. Altså han lykkes med mere, end han gjorde for, lad os sige, altså under Alonso, altså hvor han virkelig bare overhovedet ikke lykkes med noget som helst, men det er jo sådan noget, hvor han lykkes med ikke at tabe bolden. Altså det er mere det, ikke? Altså at driblingerne, de ligesom, altså han får trådt på den og trådt tilbage i banen uden at miste den, men det må aldrig være et succeskriterie for Vinicius. Altså de der, hver gang han lige kommer lidt bagom og sådan noget, ikke, så skal han jo smide den ind i hovedet på Gonzalo Garcia, og jeg synes, at Gonzalo Garcia, nu kommer jeg også lige tanke om det, fordi du nævnte det her med, vi kan ikke huske nogle aktioner for ham. Altså jeg prøvede sådan at lægge lidt mærke til ham, jeg synes jo, han bevæger sig enormt godt. Altså han laver mange sådan forfindeløb, og han prøver at komme foran, og han prøver at trække noget spil til sig og sådan noget, men når Vinicius han står med 3-4 spillere ude på siden, og så endelig får smidt et indlæg ind i feltet, og så rører den alligevel bare om bagved, hvor Trent Alexander-Arnold måske står klar til at tage imod den, jamen så, altså, han bliver så ligegyldig, Gonzalo Garcia, fordi at det skal bare være Vinicius, som både Arbeloa og Bordalas godt ved. Så bliver det bare meget forkrampet, ikke? Og vi ender jo med at få de største chancer, udover den der chance til Vinicius, som jeg så ikke, nu sagde du Pitach, jeg huskede det egentlig, som om det var Güler, der var oppe og vinde bolden, men det kan da godt være, det var Pitach. Men ellers så kommer de største chancer jo sådan set på indlæg. Altså Tchouaméni har en i første halvleg, og så har vi den der, vi kan huske til slut i kampen, hvor Rodrigo, han 2 gange er tæt på at få bolden i nettet, ikke? Men Ralle en enkelt gang. Ja, lige netop, ikke? Hvor han følger op på Rodrigos hovedstød der. Og når det er det, der ligesom ender med at være det farligste, jamen, så burde vi måske bare have gjort det hele kampen igennem. Altså bare fyr nogle indlæg afsted. Vi har Trent til at slå dem, vi har Güler til at slå dem, altså, og så på et eller andet tidspunkt, så må sådan en som Gonzalo Garcia forhåbentlig følge op på en anden bold, eller et eller andet i den dur, smide Tchouaméni ind, ligesom vi gjorde med Casemiro i sin tid under Zidane. Men det er jo ikke det, der sker. Det ender bare med, at det er ud til Vinicius, og så håber han skaber et eller andet. Ja, og du snakker om arbejdsomhed. Det er 7 driblinger, han lykkes med, Vinicius i går, som jo isoleret set er rigtig mange. Det var 16 forsøg, så det er 44% af sine driblinger, han lykkes med. Og altså, man kan ikke bebrejde ham for, at han prøver. Det er jo virkelig, det er jo helt sikkert også det, han har fået besked på. Men ja, man kan jo bebrejde holdet, at han har brug for
at tabe bolden så mange gange. Altså, det var det der med, det er det eneste, og alle ved det, som du siger, og der bliver begået 5 frispark på ham inden for de første, inden for det første kvarter, tror jeg. Og så begår de så ikke flere derefter, eller det gør de måske, men de bliver i hvert fald ikke dømt. 1 ud af 8 indlæg er vellykket, svarende til 12%. Altså, så man kan sige, outputten er jo ikke det helt store, når man spiller med Gonzalo Garcia, altså så kylder bolden ind til ham, mand. Det er jo det, han kan. Så man kan sige, hvis man ikke har tænkt sig at benytte ham, så er det måske lidt ligegyldigt. Ja, det var gameplanen. Spam Vinicius. Så mange dribler, der du kan, og håb på, at der er en af Getafe-spillere, der får 2 gule kort. Det tror jeg simpelthen har været planen, og så kan man sige, så er der jo også, altså Trent spiller en af sine dårligere kampe i går, lykkes ikke med særlig meget på kuglen, må vi også bare sige, vil jo normalt måske være i stand til at finde Gonzalo Garcia en gang eller 2, ikke? Ligesom han har gjort tidligere. Ja, hvis vi lige skal vende dine tanker om Thiago Pitars kamp i går, hvad tænkte du så? Fordi jeg tænker, ja, som sagt, en masse bevægelse i første halvleg, nogle decoy-løb, eller dybdeløb, eller hvad jeg kan kalde dem. Så tænker jeg også på, om det egentlig er den rigtige kamp at bruge ham i. Altså, du har også Franco ude på bænken, du har Brahim Diaz, som også kunne have gået ind og spillet den fra starten af. Altså, det er en hård kamp at få som startdebut. Sådan en kamp mod Getafe, og holdet kører overhovedet ikke. Vi ved, det er vanskeligt at spille mod. Altså, hvad så du fra ham i går, som var interessant eller uinteressant? Jamen, jeg synes egentlig, det var meget fedt, at han kom ind. Altså, jeg kan godt se, hvad du mener med, at det er mod Getafe, og det er lidt en hård, men det er også trods alt hjemme på Bernabeu, og han har publikum med sig, det får han faktisk utrolig hurtigt i den her kamp, ikke? Fordi han har faktisk nogle meget fede aktioner, synes jeg, allerede efter sådan en 4-5 minutter har han et par stykker ude på sidelinjen, hvor han virkelig får at vise noget kampgejst og få ravet bolden til sig og noget flere, noget driblestyrke derude, ikke? Også noget i eget felt, og han byder sig jo til hele tiden, som også det Arbeloa forklarer, at han er for en spiller, ikke? På pressemøderne. Arbeloa kender ham jo rigtig godt, så derfor, ja, altså, jeg ved ikke, hvor meget man egentlig skal betro Arbeloa noget som helst, og jeg ved ikke, hvor meget af det her, vi ser, som vi ser på, når vi ser Real Madrid spille, overhovedet har noget som helst med Arbeloa at gøre, ikke? Fordi ja, vi har lige anklaget Xabi Alonso for bare at blive Carlo Ancelotti i part 2, og det samme kan vi da sige om Arbeloa. Altså det handler jo bare om, at de her folk, de kan ikke få lov at sætte en gameplan, altså, eller også kan de ikke finde ud af det. Vi ved, at Alonso kan, men vi ved ikke, om Arbeloa kan. Men jeg tror trods alt på, at han kender Pitage nok til at sige, eller vide, at at det var fint for ham at komme ind i den her kamp. Jeg synes jo også, at han gjorde det godt. Jeg synes, det var lidt sjovt det her med, at kommentatorerne snakkede så meget om Kroos-sammenligninger. Jeg kan ikke lige regne ud, om det var noget, de har læst et sted i spansk presse, at nogen har sammenlignet ham med, eller om det var deres eget take, eller hvorfor det overhovedet skulle op og vende, fordi der er der ikke 2 gram Kroos over ham der. Til gengæld er der rimelig meget Ceballos, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, det er selvfølgelig ikke den fedeste sammenligning, men den der sådan lidt fabrilske og sådan spil bolden og så løbe videre og sådan, altså, og det er jo og det er slet ikke for at sige, at han er den samme type, eller at hans talent ikke rækker væsentligt længere, men den der sådan lidt sådan utrolig dynamiske spil og løb, ikke? Altså han er jo mere sådan en 8'er. Han er også meget mere sådan ivrig end Modric var i de senere år, men altså sådan en spiller her kan jo også nå at udvikle sig utrolig meget, og altså der må også løbe så meget adrenalin igennem kroppen på sådan en fyr der, når han kommer ind og spiller på Bernabeu, ikke? Så meget af det der sådan fabrilske, og altså det kan jo også bare være sådan den der utrolige energi, som altså energiudladning, man ligesom har lyst til at lave, når man kommer ind og spiller den kamp der, men jeg synes han var fed. Jeg kunne godt lide det friske pust. Jeg kunne godt lide det faktum, at han fik Bernabeu med sig, ikke? Fordi hvad skulle ligesom ellers få Bernabeu med sig? Altså Vinicius, der nærmest går og skiller lidt ud på publikum over, at de ikke jubler hver gang han lige har trukket et hjørnespark eller et eller andet, ikke? Altså, men her har de rent faktisk noget at blive en lille smule begejstret over den her unge, lovende midtbanespiller, som jeg rent faktisk synes han er. Altså hvor mange spillere har vi igennem tiden, Niklas, ikke set komme ind op fra Castilla, altså José Rodríguez, kan du huske ham, en virkelig ung fyr, der kom ind i sådan en Copa del Rey-kamp og skulle være så lovende, Alvaro Medran, der scorer på Bernabeu, og vi ser aldrig noget til ham længere, eller siden. Altså vi har set så mange spillere, men jeg synes trods alt, der var noget personlighed over ham her, Thiago Pitage, som jeg synes er lidt mere lovende, og så synes jeg også, at der var nogle situationer, hvor han viste noget, hvad hedder sådan noget, altså på engelsk hedder det press resistance, altså han var svær at få bolden fra, i nogle tætte situationer fik han lige lavet en dribling til siden og spillet sig ud af situationen, og det er jo meget godt sådan rå evne at have, altså når man ikke har været på det her niveau længere, så
Altså, og så nævnte du lige Franco Mastantuono og Brahim Diaz. Altså, jeg er så færdig med at kigge på de to der. Jeg vil meget hellere kigge på Pitage, end jeg vil se på Brahim Diaz komme ind og spille central midtbanespiller. Altså, meget hellere. Og så er det fint nok, at de kommer ind senere, men ja, jeg var egentlig meget positiv, vil jeg sige, sådan overordnet. Ja, så du vil gerne se mere til Thiago? Ja, og jeg vil sige, det her med, at han bliver skiftet ud, der sad jeg også og tænkte, det er jo fordi Arbeloa ikke tør gøre andet. Altså, hvem skal han ellers tage ud? Der er jo åbenbart det hierarki. Du må jo ikke skifte, du må jo simpelthen ikke, altså, du kan ikke tage Güler ud, før du kan tage Pitage ud, du kan ikke tage Vinicius ud, før du tager Güler ud. Altså, der er han jo bare bundet på arme og ben, den stakkels Arbeloa, ikke? Altså, Florentino Pérez talerør der. Så jeg synes heller ikke, han virkede færdig, da han blev skiftet ud. Så jo, altså, gerne, om ikke andet bare for at skabe noget dynamik i det her meget, meget statiske og sådan kedeligt spillende hold, ikke? Jo, og det er måske også noget med at stoppe, mens lejen er god for en ung mand. Ja, det er rigtigt. Arbeloa kender ham selvfølgelig, som du siger, ret godt for sin godt nok korte tid på Castilla, men ja, spændende. Og spændende, om han får spilletid igen på fredag, som jo er en udkamp mod Celta, som har opnået nogle gode resultater på det seneste. Han lykkes med 42 ud af 47 afleveringer. Han har et enkelt skud inden for rammen. Han vandt 1 ud af 5 dueller, og han begik 2 frispark. Og jeg er helt enig med det der med Kroos. Ja, altså, nej, den ser jeg heller ikke. Altså, slet ikke samme type. I hvert fald ikke, som vi så ham i går. Om det så er sådan, han er til daglig, og når han lige køler lidt af, det aner vi jo sådan set ikke. Jeg har ikke set ham for Castilla. Så det bliver spændende. Og spændende her, om vi får ham at se igen. Altså, det ved man fandme aldrig i den her fodboldklub. Der kan ske alt muligt. En lille interessant statistik, jeg sad lige og ledte efter, om der var noget som helst interessant ved det her, det er, at i vores forsvar, vi starter ind med Rüdiger og Alaba, og så kommer Dienhausen ind. Og det, som jeg lige synes var interessant, det var, at Antonio Rüdiger står for 91 afleveringer i går. David Alaba for 53, Dienhausen for 34. Det vil sige, de ender på 87, og den ender på 91. I min verden, hvis du sætter et fodboldhold op, og din ene centrale forsvarsspiller hedder Antonio Rüdiger, og den anden hedder enten David Alaba eller Dienhausen, så er det i det absolut nødstilfælde, at Antonio Rüdiger, han er den, der skal føre bolden frem. Så jeg forstår ikke, hvordan han ender med flere afleveringer, end de andre to til sammen. Ja, det virker underligt, synes jeg, men det er måske også en del af Real Madrids problem. Jamen, han kastede også bare om sig med dårlige lange afleveringer, Rüdiger. Altså, der var så mange gange, jeg noterede mig, at han bare smed den for langt, eller ud af sidelinjen, eller et eller andet. Ikke? Altså, det kan jo også være en taktik for Getafe, og så hopper Real Madrid i med begge ben, ikke? Altså, det må aldrig ske. Altså, Getafe må ikke diktere, hvordan Real Madrid spiller på Santiago Bernabéu, eller foranværende Santiago Bernabéu, nuværende Bernabéu. Så ringe er min dom. Vi skal videre med det fra den her lortekamp over til Champions League. Der bliver spillet Champions League på onsdag den 11. marts. Real Madrid gik videre til 8. via en samlet 3-1-sejr over Benfica. Og det betyder, at vi møder Manchester City, og det gør vi først på hjemmebane og sidenhen på udebane. Et Manchester City-hold, som sidste år var meget overkommelige, ikke også? Så vidt jeg husker. Med blandt andet med et Mbappé hat-trick. Og som jo i denne her sæson måske heller ikke lige frem har ramt topniveau. De er på en øjeblikkelig andenplads i Premier League med en kamp i hånden på Arsenal, eller det er 5 point efter. Det vil sige, at de kan komme op og være 2 point efter, så frem de skulle være så heldige at vinde den. Mod et Real Madrid-hold, som står i nogenlunde samme situation i La Liga. Hvordan ser du styrkeforholdet mellem de to klubber? Jamen, jeg ser også jeg ser City som favoritterne, og det gør jeg jo, fordi at vi ser, hvad der sker i Real Madrid. Altså, det er jo svært at forestille sig, at et Real Madrid-hold gør noget som helst ved et hold som Manchester City, hvis man ikke kan slå hold som Celta og Getafe og alle de hold, vi har dummet os mod. Vi har lige akkurat slået Rayo Vallecano på et sent straffespark Mbappé, ikke? Altså, man kan sige, vi har jo selvfølgelig stadig de her store aftener, Real Madrid, eller det er i hvert fald noget, vi bliver ved med at fortælle os selv, ikke? Altså, i den her sæson har vi allerede tabt til City på hjemmebane. Så er det svært lige at forestille sig, hvordan vi skal slå dem over 2 opgør, også på udebane. Det er selvfølgelig ikke det samme City-hold, som der har været i de sidste mange år. Altså, når man kigger ned over City, og jeg ser ikke så meget City, fordi jeg synes, de er ikke specielt interessante, men de her spillere, de har, er bare nogle helt andre spillere, end dem, vi stod overfor i så mange omgange. Ikke? Altså Omar Mamouche og Semenyo op foran, og Nico O'Reilly. Altså, det er jo nogle helt andre typer. Nogle andre profiler, ikke? Men det er jo bare,
Altså Pep Guardiola ved jo godt, hvordan han skal sætte det der hold op, og vi har ingen, nu så jeg lige sådan en statistik over med hvem vi tabt til under Xabi Alonso, og hvem vi har tabt til under Arbeloa, ikke? Og altså dem vi har tabt til under Alonso, det var jo trods alt store hold som Atletico, Liverpool, Manchester City og Barcelona, så tabte vi så også lige en enkelt kamp til Celta Vigo, ikke? Under Arbeloa så har vi tabt til Albacete, Benfica, Osasuna og Getafe. Altså nogle bitte små hold. Og nu skal den her træner her til at slå City over 2 opgør. Den er svær, det vil jeg sige. Og så vil jeg sige, jeg ved ikke med dig, Niklas, men jeg har simpelthen også svært ved overhovedet sådan rigtig... Altså jeg synes, der var så mange år, hvor man ligesom tænkte videre i turneringen, ikke? Altså hvem kan vi så møde næste gang, og hvordan ser strukturen ligesom ud? Hvad kunne vejen blive? Altså lige nu, så selv hvis vi klarer City, så er der heller ingen forhåbning om, at vi så kan slå Bayern München bagefter. Og så PSG derefter, hvis det endelig skulle være, så Barca i finalen i øvrigt, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvordan ser du sådan, vores forhåbninger i den her turnering? Ja, men det kan næsten kategoriseres som optimistisk alene at tjekke, hvem vi eventuelt kunne møde efter Manchester City. Men ja, det er altså Atalanta eller Bayern i kvartfinalen. Altså, vi er ikke favoritter mod Manchester City, og skulle vi gå videre der, så er vi i hvert fald heller ikke favoritter imod Bayern München, som jeg forventer at gå videre mod Atalanta. Men for god ordens skyld, hvis vi går i semifinalen, så hedder den enten Paris Saint-Germain, Chelsea, eller Liverpool, eller Galatasaray i en semifinal. Der er faktisk sjovt nok lidt mere fortrøstningsfuld, hvis vi skulle nå så langt. Men Liverpool har vi også tabt til i den her sæson. Og så kan man sige, vi var et skidt sted på det tidspunkt. Det er vi stadig. Så var vi lige et godt sted i en uge, så var vi tilbage til det dårlige sted. Jamen, jeg synes, det hvor vi var rigtig gode, da vi var gode. Lad os sige for 3 år siden. Eller for 3 år siden, ikke? Det var jo det der med i modgangen, altså vi var solide, og kommer meget, meget sjældent eller aldrig sådan afgørende bagud. Altså der var sgu altid et håb, og man kunne sagtens spille dårligt og vinde alligevel, og det var en styrke i sig selv, det der med, at man ligesom kunne hvile i, at okay, de næste 20 minutter her, der har vi ikke rigtig, i hvert fald ikke umiddelbart for det blotte øje kontrollen, men det kan gå rigtig stærkt den anden vej lige pludselig, og så har vi skåret 2. Nu er jeg lidt mere tilbøjelig til at tro, at de der dårlige perioder, de ender i mål til modstanderne, og som tilfældet var her mandag aften, det er svært. Altså, hvor skal vi score vores mål, ikke? Og Mbappé er ikke med, i hvert fald i den første kamp mod Manchester City. Jeg tænker heller ikke umiddelbart, at han er med i den anden kamp. Han er jo i gang med at blive undersøgt, og altså, hvad omfanget af skaden, det aner vi faktisk ikke. Ja, og ikke undersøgt i Real Madrid, vel? Rygterne går på, at han søger andre steder hen nu, fordi han ikke stoler på vores lægestab. Ja, men det gør vi andre det heller ikke. Og den eneste, der tror på dem, der er det der Florentino Pérez, stod der blind på dem, og jeg tænker godt, vi kan måske lige snakke lidt Pintus her senere. Den er rigtig interessant. Men ja, altså, det bliver selvfølgelig spændende, og vi starter på hjemmebane, og kan man få et godt resultat der, jamen så må vi se. Det er jo heller ikke, fordi City, som du også nævner, er det der hold, der fik 100 point i Premier League, og vandt 4 mesterskaber i træk. Så de har også en anden skrøbelighed, end de havde dengang. Men vi har bare vi har en masse spillere, der bare ikke fungerer lige nu. Det må man bare sige. Og ja, den der uvidshed, ikke? Altså, hvad er det egentlig, der skal lykkes? Altså, hvad er meningen? Som jeg også sagde før. Jeg synes, det er rigtig svært at få øje på lige nu. Det må jeg indrømme. I sidste podcast, der snakkede vi lidt om trænere. Og vi talte lidt om fremtidige muligheder, og Jürgen Klopp har tidligere været nævnt. Har selvfølgelig et dejligt job i Red Bull-koncernen på den sportlige side, går jeg ud fra. Jeg tænker ikke, han har så meget med energidrikken at gøre derinde. Men der blev i hvert fald givet udtryk for, det jeg mener, det var Jesper, der sagde, at det var ikke lige noget for os med Jürgen Klopp, og det ved jeg, ja, der nu har man hørt det med. Konceptet. Ja. Det skal vi ikke have. Det skal vi ikke bede om. Og så har vi fået et rigtig fint spørgsmål fra Alexander Tryk over på X, forhenværende Twitter. Og han har skrevet sådan her. Jeg er interesseret i at høre, hvorfor I er modstandere af en type som Klopp i Real Madrid. Hele den her spillerne skal bare være glade tilgang virker for mig at se outdated og forkælet, men management er vigtigt. Man management er vigtigt, men er det ikke også vigtigt, at spillerne ved, at man ikke kan præstere på banen? Kan man ikke præstere på banen, også selvom træneren har stort fokus på taktik, så må man i stedet finde sig til rette på bænken. Klopp har vist, at han kan motivere og sætte sig i respekt, samtidig med at have en powerspillestil, der både tilgodeser enkeltmandskvaliteter, men også kræver en disciplineret holdindsats.
Det her, det var efter Benfica-kampen, så skrev han, jeg ser de første 45 minutter mod Benfica og spørger mig selv, hvad Arbeloas taktiske oplæg til kampen egentlig er. Hver gang Real erobrer bolden centralt, er der ingen spilmuligheder fremadrettet. Der mangler bevægelse, og den bevægelse, der er, den er enten forsinket, eller også gør flere spillere det samme. Alonso fik ikke tingene til at fungere, men er en mand som Klopp ikke er netop løsning på en tilgang, der kombinerer man management med en simpel spillestil, som Real har gode spillere til. Så der er, jeg tænker, der er to ting. Der er, den første er, hvorfor vi synes, det er svært at se en type som Klopp i Real Madrid. Og der tænker jeg faktisk ikke spillestil. Og så kan vi snakke spillestil bagefter. Men hvorfor er det svært at forestille sig en type som Klopp i Real Madrid med det? Ja, det er jo lidt et ladet spørgsmål, fordi jeg ved egentlig ikke, om jeg har udtrykt, at jeg ikke kunne tænke mig Klopp i Real Madrid. Altså, jeg kan jo godt lide ideen om Klopp i Real Madrid, ikke? Men, eller ikke en type som Klopp i Real Madrid. Lad mig sige det sådan, fordi jeg har altså også lidt svært ved at se Klopp med det gemyt, han er, komme ind i Real Madrid. Altså, den her store hovedstadsklub, det fornemmeste sted i hele Europa, og så vader den her ærketysker ind i en træningsdragt, og kan ikke bestille en øl på spansk, og så skal han fortælle alle, at de skal bare løbe. Altså, jeg tror simpelthen, han er for meget en anden type. Altså, nu ved jeg godt, ham der stiller spørgsmålet her, som jeg ikke lige fik navnet på, men han nævner det her med at sætte sig i respekt, og den har svært ved at se Klopp lykkes med i Real Madrid, altså hvor de her pomadedrenge render rundt, og nu har vi da virkelig fået syn for sagen, for at det er svært at sætte sig i respekt, ikke? Altså hvis Xabi Alonso ikke kunne, måske ikke en klublegende, men i hvert fald et stort ikon, der var med til at vinde La Decima, ikke? Og velrespekteret over hele Europa og været på det spanske landshold i så mange år. Hvis han ikke kan slå igennem, altså hvorfor skulle Klopp komme ind og gøre det? Og der kan man så sige, jamen, altså succeskriteriet her vil jo så være, hvis Florentino Pérez gav ham magten. Så i det øjeblik, at Vinicius han står og skaber sig, som han jo gjorde, da han blev skiftet ud mod Barcelona, og som i virkeligheden i min optik slog Xabi Alonsos Real Madrid-projekt ihjel lige der, midt i en Clasico-sejr, så skal Klopp jo kunne straffe det, og bare sige, kammerat, så kommer du ikke til at spille mere, ligesom en anden Liverpool-træner, Arne Slot, gjorde, så længe han lige kunne slippe afsted med det, i hvert fald med Mohamed Salah, ikke? I den her sæson. Altså det skal han jo have mandat til at gøre, Jürgen Klopp, og vi har absolut ingen grund til at tro på, at han vil få det i Real Madrid med den her præsident, og vi har heller ingen grund til at tro på, at han vil kunne sætte sig i respekt over spillerne. Jeg er ikke sikker på, altså fordi jeg ved godt, han har jo en masse meritter, ikke, Jürgen Klopp, men jeg er ikke sikker på, hvor meget det betyder for de her Real Madrid-spillere. Altså han har jo og så mange mesterskaber, han har heller ikke vundet, af det en eller er det 2 stykker. Jeg tror måske bare, det er det ene der, fordi Arne Slot tog det andet her, ikke? Og så lige et par Champions League-titler måske. Altså det er jo ikke noget, der slår også kun en enkelt er måske. Det er ikke noget, der slår en Real Madrid-spiller af skamlen, vel? Altså hvor Vinicius alene har vundet 2 og scoret 2 finaler. Altså så kommer Jürgen Klopp ind her. Nej, jeg ser det ikke. Jeg tror simpelthen, han er for tysk, og Liverpool er for meget en arbejdsklub, og Real Madrid er noget helt andet. Det er et helt andet bæst. Selvom jeg jo vil elske en koncepttræner, der kunne slå eller sætte sig igennem. Det tror jeg bare ikke, at Jürgen Klopp vil have held med. Nej, i virkeligheden er han vel mere Atletico Madrid, end han er Real Madrid. Ja, præcis. Nej, jeg har det også op på her. Hvem skulle kunne sætte sig igennem over for en trup, når chefen siger, det er lige meget? Altså, jeg kan simpelthen ikke se nogen træner komme ind, og så makker de bare ret, fordi de har jo oplevet nu, at det er dem, der bestemmer. Og indtil at de får at vide, at det ikke er dem, der bestemmer, så bliver de da bare ved. Altså, hvorfor skulle de ikke blive ved? Hvorfor skulle det være anderledes med Jürgen Klopp end med Xabi Alonso eller Carlo Ancelotti? Jeg kan ikke se det ske. Der skal en kulturændring til, før det bliver rigtig godt på det punkt, tror jeg. Ja, altså Jürgen Klopp, han var der for nylig ude i øvrigt og i talesæt det her, der sker i Real Madrid. Altså, det er da ikke ret lang tid siden. Han var nærmest eksplicit ude at sige, det er ikke et sted, jeg skal hen. Altså, det her, det er en usund klub. Altså, der er jo så langt, altså det kommer aldrig til at ske, fordi at, hvis man overhovedet var heldig at få ham til en jobsamtale, jamen han ville jo komme med de første 10 krav, og Florentino Pérez, han ville ikke kunne imødekomme nogen af dem. Altså han ville bare gå igen. Altså han er for stor Klopp. Han ved godt, at det der, det skal han ikke røre med en lille tang. Ja, fordi altså, så du kan godt komme og snakke til Florentino Pérez, men han kommer bare til at sige, fed idé, vi gør noget andet. Altså, jamen, har du mødt ham her, Antonio Pintus? Han er fuldstændig genial. Ikke? Han er et geni. Bare du får ham ind, så lykkes det hele bare. Ja, han har de her fede masker. Ja, han har nogle fede koncepter.
som bare virker, og har gjort det lige siden midten af 90'erne, da han var i Juventus. Der er ikke sket noget nyt siden på det marked. Ja, for meget underdog, for meget, altså Dortmund og Liverpool er helt grundlæggende nogle andre klubber end Real Madrid, hvis du skal stå som chef for det hele. Det er noget andet, hvis du kommer ind som spiller. Det kan sagtens lykkes. Der er der ikke så mange krav, end at du skal spille fodbold. Det er lidt noget andet, når du skal sidde på pressemøde uge efter uge. Til gengæld så har klubben jo lidt adopteret hans stil med at bokse rigtig meget. Så det ville jeg jo før i tiden have sagt, også var et benspænd, men det er det åbenbart ikke længere. Ej, man kan godt mærke, at der mangler måske lidt modpol til os to lige præcis en podcast her, fordi vi kunne bare blive enige om så mange ting med alt det her, fordi ja, alt det der med det der brok også, ikke? Altså det må altså også afskrække nogle personer udefra, fordi altså, hvis man ikke lige er enig i den linje der, altså med at alt går imod os, jamen har man lyst til at blive en del af det der? Altså det virker jo som sådan noget, der, altså det er nærmest sådan gået i selvsving, ikke? Inde i klubben. At nu er det bare den officielle linje, og dem der ikke makker ret, de rører ud. Ja, sådan er det. Surt show. Vi har lavet en hver vores top 3 over mest bekymrende spillere i øjeblikket. Skråstreg spillere, som skal lige hive op i sig selv. Tage sig noget så gevaldigt sammen, og det er rigtig gerne per omgående. Malte, vil du ikke præsentere i hvert fald din første spiller? Så kan jeg sige, om jeg er enig eller uenig. Jo, vi har jo lavet den her top 3, så jeg starter fra bunden. Og jeg har valgt at tolke det som en spiller, der skal tage sig gevaldigt sammen. Fordi der er der selvfølgelig nogle spillere, der er bekymrende ringe lige nu. Men det synes jeg er lidt noget andet end dem, der skal tage sig gevaldigt sammen. Og nede på tredjepladsen her, der har jeg så Dean Housen. Og jeg synes, jeg har ham dernede, fordi vi kan jo alle sammen se, at han nærmest er en omvandrende katastrofe, altså når han kommer ind imod Getafe, altså han har måske en 3-4 gode afleveringer, sådan lige efter han er faldet lidt til roen på banen, men så smider han jo også bare afleveringer til øst og vest, ikke? Og direkte ind i fødderne på Getafe-spillere, og altså det er jo virkelig tydeligt, at det slet ikke kører for ham lige nu, ikke? Men jeg tager ham også lidt i forsvar, eller jeg synes, hans alder tager ham lidt i forsvar, og det her med, at det er hans første sæson, og at han spiller på et hold, der kører, der er så dårligt kørende, og så er han jo det, der er nærmest, altså Rüdiger, altså jeg ved da ikke, er der nogen, der er tryg ved Rüdiger, af modspillere og medspillere efterhånden, som han opfører sig lige nu, altså han er jo simpelthen, han er jo til fare for alle, og så kommer Dean Housen ind her, og skal stå mod det her kæmpe pres, og 70.000 tilskuere, der pifter ham, efter han er kommet på banen 5 minutter senere, ikke? Men når det er sagt, så må han også gerne lige, han skal tage sig sammen, og jeg tror heller ikke, det hjælper ham, at han har den der sådan lidt øssilske attitude, den der sådan lidt trætte holdning, og sådan lidt ubekymrethed over sig, altså det tror jeg jo vitterligt bare er en attitude, og noget, der ikke er så heldigt for sådan nogen som ham, fordi Monik han godt ved, at det ikke kører lige nu, og Monik han arbejder på det, men han har også, altså Jesper han har også skrevet nogle af de her artikler med, at så, mens Asensio han ligger på jorden, så sidder han deroppe og hygger sig på lægterne, ikke? Og så var der den her episode med noget SoMe omkring nogle asiater og sådan noget. Altså han skal lige til at stille skarpt, lad os sige det, Dean Housen. Ja, men jeg skal også huske på nogle gange, at 20 år, altså ja. Og hvis man kender nogle 20-årige, så ved man godt, at det er sgu ikke altid, at den fungerer helt perfekt op i øverste etage, og det skal ikke være nogen undskyldning, men han skal måske have nogle mennesker rundt omkring sig, som lige, får ham til at stille skarpt, som du siger, ikke? Jeg har også godt Dean Housen på, og jeg har det også sådan lidt, sådan at jeg håber, at det kommer. Jeg vil ikke afvise, at det kommer. Men det der med at komme ind og være 20 år, du kommer fra Bournemouth, ikke? Du blev, hvad kan man sige, afvist på en måde Juventus, som var den forhåndværende store klub, du var i. Kom ind som 20 år, jeg skal lige pludselig, så spiller du faktisk fast i Real Madrid, et år efter du kom til Bournemouth, ikke? Så sejler hele lortet bare. Altså nye marker hele tiden, han bliver selv skadet, det er jo en ny træner. Midtbanen fungerer ikke. De 2 rutinerede højrebacks er skadet på skift. Ikke? Han har en venstreback, der fungerer, og en målmand, der fungerer, men det er jo det eneste. Så man kan sige, at han er i den forstand, at han lovlig undskyldt. Men der skal ske noget, fordi han kommer også til klubben som en spiller, der skal være rigtig stærk på bolden. Han skal, altså, man kan sige, det han viste under VM, det var jo nærmest, at han var Toni Kroos erstatning i Real Madrid. Han var ligesom den, der skulle sørge for, at vi kunne tage temperaturen en gang imellem og bryde kæderne og sådan noget med de gode afleveringer der. Men det er fuldstændig forsvundet, synes jeg. Altså også i går hugger han mig over sidelinjen med venstre ben. Det ser bare dumt ud. Han laver sådan en lang aflevering med det dårlige ben, og så, altså,
hyler han den bare over. Så den er ikke tæt på at ramme nogen jo. Og det er efter en periode, hvor han har spillet dårligt i lang. Altså han havde så lige en enkelt god kamp, men han kommer også bare ind og bare gør det dårligt, ikke? Og så de der ting, det hjælper bare ikke. Så må du gøre det simple. Altså, så bliver du simpelthen nødt til lige at trække vejret og gøre det nemt for dig selv. Så din Hausen, en flot tredjeplads, gav du ham. Du nævnte også Rüdiger. Er han også en mand på listen? Nej, han er faktisk ikke på min liste. Kraftedeme på min. Lad mig høre, hvorfor. Ja, hvorfor? Jeg får den ene jernblødning efter den anden, altså. Nu er det efter næsten et år siden, han fik sin største jernblødning i finalen, i pokalfinalen, ikke? Men det der knæ, han giver i går, altså, det er jo sindssygt. Ja. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan det ikke er et rødt kort. Der ligger en mand på jorden, og så kører han bare knæet i hovedet på ham. Jamen, han er god til at få det til at ligne, at han ikke kan styre sin lemmer, ikke? Altså... Jeg kan slet ikke forstå det. At det ikke er en udvisning, det må jeg sige. Så var ringe spiller, jeg ved godt, han har også mange skader, og det går ud over niveauet og sådan noget der, men opførselen er jo også åndssvag. Og jeg ved godt, vi kalder jo også tit på, at de gerne må give lidt, du ved, ligesom de gjorde i gamle dage med Ramos og PP og sådan noget der. Men det skal også være noget, der gavner holdet jo. Det gavner ikke holdet at få et rødt kort i første halvleg mod Getafe. Altså det er på ingen måde. Altså, det er jo noget mentalt, ikke? Og det er jo ikke fordi, at vi forventede, at der kom en super velbalanceret ung mand ind, da Antonio Rüdiger kom. Det vidste vi godt, han ikke var. Men der bliver nødt til at finde en balance for, hvornår du er en hård fyr, og hvornår du ligesom også lige viser, at du er en mand midt i 30'erne, og du er faktisk en af dem, som man skal kunne regne med over en sæson. Og det er han jo ikke. Altså han er jo, hvad kan man sige, en tækkende bombe, ikke? Ja, du kan ikke relatere til, at han opfører sig sådan af en mand at være midt i 30'erne. Det kan jeg godt høre. Nej, jeg har aldrig lagt noget knæ i hovedet på folk, heller ikke på fodboldbanen. Jamen, det mest bekymrende er jo nærmest det der med, at han... altså, en ting er, om det der knæ så med vilje eller ej. Jeg synes også, det ser vildt ud. Altså, men det der med, at han bare stiller sig op og virker så ligeglad, og nærmest sådan, smiler sådan lidt hundligt, ikke? Altså, du kan jo godt mærke, hvad du lige har gjort. Altså, du har stukket knæ direkte i kindbenet på en Getafe-spiller, ikke? Det er altså vildt nok. Ja. Men jeg tror, for mit vedkommende, så jeg tror, grunden til, at jeg ikke har Rüdiger med på den liste her, og jeg har faktisk heller ikke taget Vinicius med, kan jeg så godt afsløre, det er simpelthen fordi, jeg bliver nødt til at tro på, at de her spillere kan tage sig sammen. Og det tror jeg simpelthen ikke, de kan. Altså, vi får ikke en anden Vinicius, og vi får ikke en anden Rüdiger. Altså... Nej, okay. God pointe. Hvem har du så? Jamen, så har jeg i stedet for, måske den lidt mest overraskende på min liste her, men nummer 2 her, det er Camavinga for mit vedkommende. Og han er på en eller anden måde indbegrebet af sådan en spiller, der skal tage sig sammen, synes jeg. Altså, hvor meget bedre er han blevet i de sidste mange år efterhånden, ikke? Altså, han bliver skadet hele tiden, og så har han lige tandpine, og så kan han på venstrebakken kan han spille meget fint og ikke smide om sig med boldene, og så spiller han på midten, og så taber han hele tiden, og så dribler han lidt rundt, og nogle gange fungerer det, nogle gange fungerer det ikke. Og altså han mangler noget stabilitet, han mangler noget seriøsitet, synes jeg. Altså det emmer af sådan han burde udvikle sig mere. Altså det var lige starten der, hvor han kom ind under Ancelotti, må det have været, altså hvor han lå på 6'eren der, og hvor han virkelig var rystende nervøs, når han lå derinde, ikke? Det var vist en periode, hvor Casemiro ikke var der, fordi egentlig ville man helst have ham på 8'eren, ikke? Men når han lå der på 6'eren, så havde han virkelig, var nem at pille bolden fra, han så meget nervøs ud, og det har han trods alt smidt fra sig. Og jeg synes også, han udvikler sig hurtigt. Det er jo også, altså vi husker ham jo fra Champions League-triumfen der i 2022, apropos Manchester City, men det er jo ham, der smed bolden i dybden til Benzema, inden han smækker den ind til Rodrigo, ikke? Altså, der var noget sådan noget flere, noget x-faktor over ham, synes jeg, og jeg synes bare, nu når man kigger på Camavinga og Tchouaméni inde på den midtbane der, det er jo at se Ieter Mendy i 2 personer på en gang. Altså det er så kedeligt. Der kommer ingenting. Og det bliver heller ikke bedre, at alle spillerne ligesom kan det samme, ikke? Altså, der er ikke den der kreatør som Arda Güler eller Modric eller Kroos. Altså, de er for kraftfulde og for lidt visionære, simpelthen, ikke? Og der synes jeg, Camavinga, han er gået hen og blevet lidt sådan en alibi-spiller. Altså, jeg har ikke lyst til, at han skal være vores faste mand på midten. Også fordi han aldrig rigtig får den der stabilitet. Det er måske lidt hårdt, altså, men altså også nu, hvor vi har fået Carreras ind, jeg synes ligesom, der var på et tidspunkt var der et argument for, at hvis vi skulle bruge Camavinga, så er det virkelig ned på venstrebakken. Det har helt klart også haft noget at gøre med, at vores venstrebakker har været så helt enormt dårlige, ikke? Med Frank Garcia og Mandi. Men jeg synes, det er for useriøst. Altså han er ikke en verdensklassespiller, synes jeg, Camavinga. Jeg synes, det lovede mere, da vi hentede ham, og faktisk også det, vi ligesom så noget at se fra ham. Altså hvordan han udviklede sig lige i starten. Ja. Der er enig i mange af dine pointer. Okay.
Ja, det er egentlig, fordi jeg er sgu også, jeg er træt af ham, altså. Det må jeg lige om. Jeg synes også bare, jeg er træt af at skade spillere hele tiden. Det kan vi simpelthen ikke blive ved med. Det kan vi åbenbart godt, men det er bare så, det der med kontinuitet, jeg talte om sidste gang, altså vi kan jo ikke få den op at stå. Der er spillere, som konstant er ude, og så er det lige med en kamp eller to, og så er det ude igen. Øh, og så er der en god kamp for Kammervenka, og så er der 3-4 dårlige kampe, og sådan er det jo for rigtig mange spillere. Desværre Brahim, Rodrigo, Vinicius. Der er mange, der har det sådan, ikke? Den sidste valg er ikke Vinicius, fandt vi ud af. Hvem er det så? Jeg har faktisk peget på Trent, og det er faktisk på trods af, at jeg synes, at Trent han har været fint i nogle kampe her på det seneste, efter han er kommet tilbage. Men der er det her med, at han er blevet skadet 2 gange, ikke? Sådan lidt længere gang. Altså så kommer han ind imod Marseille der, og så starter ind, og så bliver han skadet efter 6 minutter, eller sådan. Altså sådan, som om der er noget med, og det, altså nu kan det selvfølgelig godt være, at det er vores rædselsfulde lægestab, der i virkeligheden har noget at gøre her, ikke? Men han er heller ikke kommet ind i rytmen der, og så synes jeg sådan en kamp som den her imod Getafe, altså han er simpelthen for nonchalant, altså nogle gange for min smag, altså en mand med så god sparkteknik, altså han skal ikke smide sådan nogle bolde væk, hvor han lige sparker den direkte ind i fødderne på en fremadstormende Getafe-spiller. Så virker det også, som om han er sådan en spiller, der altså han kan ikke spurte. Han løber maks 80%, lige meget hvad han skal. Selvom han skal spurte tilbage, fordi han selv lige har mistet bolden, jamen så enten så giver han lidt op halvvejs i tilbageløbet, fordi han kan se, den når han alligevel ikke, eller så løber han maks 80%. Altså hans attitude generer mig en lille smule, kan jeg mærke, også fordi jeg ved jo, hvor god han er. Og vi burde virkelig kunne få noget ud af ham her. Og det er også derfor, han ligger som i nummer 1, fordi han er sådan set ikke... jeg synes, han har været bedre end de andre 2 her. Og når han har været god, har han været rigtig god. Og jeg kan virkelig se, hvad han kan bidrage med. Ikke? Altså nu sagde du, at Dinhausen, han, lige da han kom ind i Real Madrid, der lignede nærmest en Kroos-erstatning. Jeg kan også sagtens se, at Trent Alexander-Arnold, hvis han begynder at fungere, så kan han virkelig betyde noget for det her hold. På grund af, altså simpelthen fordi vi for første gang siden vi mistede Kroos og Modric, får det der lange spil, altså de der knivskarpe lange afleveringer, han smed i dybden på Vinicius nogle gange, ikke? Altså så gør han det også lige pludselig med venstrebenet og sådan noget. Altså der er virkelig noget potentiale der, altså det er derfor han ligger nummer 1, det er fordi der rent faktisk er noget potentiale her, men der er for mange af de der udfald, altså han var også virkelig, virkelig dårlig mod Getafe, som jeg lige nævnte, og så er han jo, og når han ikke er god offensivt, jamen så står vi egentlig bare tilbage med sådan en lidt lad og meget, meget rystende dårlig defensiv højreback, eller højreback i defensiven, ikke? Ja, men jeg tror også, jeg tror egentlig, vi begge to er, min fornemmelse, at vi begge to er sådan okay begejstrede for ham, eller sådan tror på det. Har jeg ret i det? Men altså, hvad er din vurdering? Ja, men jeg synes, han er, hvordan skal vi sige, jeg synes, han er vores bedste fodboldspiller, hvis man kan sige det sådan. Altså, han har utrolig meget fodbold i sig, Trent. Og de bedste afleveringer, en Real Madrid-spiller har haft, som ikke hedder Toni Kroos i mange år, synes jeg. Måske leder han også lidt af det der Dinhausen-syndrom, som er den der, ja, de er måske bare sådan nogle rolige fyre. Og det er fedt, når det går godt, men det er også noget, man bruger imod dem, når det ikke går godt, ikke? At de ikke, du ved, det skinner ikke ud af dem, ligesom det vil gøre med Fede Valverde eller Raul Asensio for eksempel. Når det går skidt, så kaster de sig ned i taklingerne og så videre. Det er det ikke lige typen på. Og det kan man jo ikke. Det er jo ikke noget, man kan indføre i en person. Altså, det er jo hele deres personlighed, man skal ændre sig. Det kommer nok ikke til at ske, og det er jo heller ikke. Det er ikke sådan, at man skal gå ind og hvad kan man sige? Ja, altså, de er blevet købt, fordi de kan nogle ting, og det er jo de ting, man skal fokusere på, i stedet for at fokusere på, hvad de ikke kan, tænker jeg. Utrolig gode fodboldspillere, så det skal de selvfølgelig have lov til at vise. Ja, knivskarpe afleveringer, altså lækker spiller, når det kører. Det kører det ikke mandag aften, må jeg sige. Måske den dårligste kamp, han har spillet, efter han har haft nogle rigtig gode kampe. Min sidste spiller, det er Vinicius Junior, på trods af, at han er måske uforbederlig. Han jo nok, det er for sent. Du har ret, det er sgu for sent. Altså, han er blevet strøget med hårene i så mange år efterhånden måske, at det er ikke sikkert, det kan lykkes. Men det er jo det der, så jeg er jo opadgående formkurve og sådan noget. Ja, det kan du sige, men jeg synes stadig ikke, det er særlig godt. Jeg synes stadigvæk, der er for meget, og jeg er færdig med, han prøver, og tillykke til ham, og så videre der. Det bliver nødt til at blive bedre. Altså, hvis du skal have den der attitude, og du skal være stjernen, så bliver du nødt til at spille kontinuerligt bedre, end det du gør. Fordi du kunne se det i går. Det vinder vi ikke nogen fodboldkamp på alene. Og han har en ting, han kan, ikke? Og når det ikke lige lykkes, så er det noget værd møg. Og så det der med, at han skal skændes med alt det, jeg synes sgu det er lidt irriterende. Han gjorde det også mod Benfica, det er jo derfor, han får sit gule kort, ikke? Det er fordi, han skal andre skændes med Otamendi og dommeren. Ja, stram op, kammerat.
Den eneste, der er blevet nævnt på vores sociale medier, jeg har spurgt ud, som vi ikke har nævnt, det er Arda Güler. Det er Victor Bielski over på X, der siger, Arda, hvornår har vi sidst set ham levere en god præstation? Ja, det skal vi ikke sidde og hive ud af hukommelsen her. Jeg tænker, at vi skal videre til et tweet, jeg så i dag fra Lucas Navarrete over fra Managing Madrid, så vidt jeg husker, som skriver om Franco og Dinhausen. Og jeg sidder lige og live oversætter her, så hvis det lige bliver lidt gebrokken, så må du sige service, det er totalt uforståeligt. Men han har skrevet, at han er meget tæt på at give op på Mastantuono og sige, at han er et flop. Han kan ikke se visionen, og han kan ikke se en eneste sådan skill, udover at han arbejder hårdt. Dårlig førsteberøring, og har ikke nogen fart. Han kan ikke se det. Og så har han skrevet her med Hausen, der kan han i mindste godt se visionen, og han er alt det der, vi har snakket om. Han er et mørkt sted, og det er svært lige nu på grund af tingens tilstand i klubben. Men man kan godt se, hvad han kan, men det kan han ikke med Franco Mastantuono. Og jeg har bedt dig, Malte, om lige at tænke over det her post, som det hedder nu. Franco Mastantuono, altså er du enig i, at det ser skidt ud, eller er du fortrøstningsfuld med hensyn til ham? Hvad tænker du? Jeg er egentlig ikke ret fortrøstningsfuld, men det er også fordi, at jeg tror, som situationen er i Real Madrid lige nu, så er der mange af de her spillere, der ser ud på den her måde. Altså jeg er sådan set enig i, at han er jo ikke specielt hurtig, og han virker heller ikke som verdens største tekniker. Altså, men jeg synes jo, han så rigtig god ud i perioder under Xabi Alonso, og ikke kun på grund af det der hissige genpres, men også fordi han bare var der hele tiden, og han bød sig til. Altså han har jo noget personlighed, synes jeg. Altså sådan noget, hvor han gemmer sig ikke. Han vil gerne frem og vise sig. Og jeg tror så i virkeligheden, at nogle af de ting, som er hans spidskompetencer, dem får vi aldrig at se i Real Madrid, fordi at vi henter 10'er ind til at spille højrekanter, ikke? Altså det er jo helt åndssvagt. Isco, James Rodriguez, Reinier Jesus, hvor mange har vi ikke haft, som i virkeligheden er en 10'er, men så smider vi dem ud på kanterne, fordi vi ikke har den rolle. Vi har ikke haft den siden Özil. I hvert fald ikke sådan over længere tid ad gangen. Og som jeg forstår det, så er Franco altså ikke højrekant. Han er en 10'er i virkeligheden, ikke? Og vi har jo også set ham score nogle vilde langskudsmål og sådan, altså, men det ser vi jo heller ikke rigtigt, fordi han ligger ligesom gemt derude, ikke? Så ja, altså jeg er ikke ligesom med Lucas, der i tweetet, jeg er ikke sådan ved at lukke helt ned for ham, men altså det kan da godt være sådan en spiller som ham, han skal have et velfungerende system, hvor han skal vide, hvad det er præcis han skal, fordi han er jo ikke Vinicius, der bare kan drible derud af, og det er jo dybest set den rolle, han bliver sat ind til at få, altså sådan imod Getafe her, værsgo, skab noget mod det her lavtstående og umulige hold, ligesom at bøvle med, ikke? Så altså, udleje ham, hvis det er, men jeg tror meget bliver løst med, at vi får et spilsystem, hvor han får en lidt mere defineret rolle. Altså han er ikke Brahim Diaz eller Vinicius eller Rodrigo, der bare lige skal ud og drible. Altså han er måske lidt mere en boldspiller, ikke? Lidt mere sådan en Güler-type måske. Og så er han jo kun 18, hvis han ikke er blevet 19. Altså han er virkelig, virkelig ung ham her, ikke? Altså det glemmer man lidt, når de her Gonzalo Garcia og Asensio, de rykker op for Castilla. Altså de er 3-4 år ældre end Franco Mastantuono. Altså der er mange år i ham endnu til at udvikle sig. Ja, det handler jo også om, som der også bliver nævnt, han er ikke en stærk dribler. Han er ikke specielt hurtig. Og det betyder også bare, når han er så langt oppe på kanten, så har han svært ved at få bragt sig selv i de situationer, hvor han kan bruge sine forcer, som er blandt andet hans spark med venstrebenet. Så vi bliver nødt til at finde en eller anden måde at få det benyttet på, og man kan sige, så viste han i starten, som du siger, han var stærk i presspillet. Det er vi også stoppet med at bruge. Så det er jo lidt ærgerligt, at man tager styrkerne væk for de spillere. Altså jeg har også svært ved at se de der spidskompetencer, som jeg synes, man skal have som topspiller. Altså hvad er det egentlig, hvad er det, du er rigtig, rigtig god til? Du skal have et eller andet, som du er rigtig god til. Alle de store har det, ikke? Jeg har lidt svært ved det, og lidt svært ved at finde ud af, hvad skal han egentlig spille? Skal han være sådan lidt en fremskuddet 8'er måske? Have lidt mere sin modstander lidt tættere omkring sig, så han ikke skal ud og slå dem på fart og sådan noget. Det kan egentlig godt være. I hvert fald ligge lidt tættere på sine medspillere, så han kan bruge sine relationer i stedet for at skulle ud og drible og sådan noget, fordi det er altså ikke, det er ikke hans styrke, tydeligvis. Det har han ikke i sit arsenal, og det tænker jeg heller ikke, han kommer til at lære, det er ikke noget, man lige tager på sig, når man bare spiller professionel fodbold i 2-3 år allerede, som man jo har. Så det ved jeg har også lidt svært ved at se. Jeg har nemmere ved at se, hvad det er, Endrik kan, for eksempel over i Lyon, ikke? Han er hurtig, han er bedre til at bringe sig selv i spil, bedre til at finde målet. Helt anden type selvfølgelig, men som sagt 18 år, lige kommet til Europa,
lige kommet ind med båden. Han spillede så også i en stor klub i Argentina, så man kan sige, at den del er han selvfølgelig vant til. Men ja, vi bliver nødt til at give dem tid. Der er jo den her familieomstændighed, faktisk hos alle spillere, med at alting bare sejler lige nu. Ved de overhovedet, hvor lang tid Arbeloa er der? Det er jo ikke officielt, hvor lang hans kontrakt er, så vi må se, når tingene falder lidt på plads. Der er simpelthen sket det med alt det, at vi er ved at løbe tør for tid. Og hvis du ikke har nogen vigtige pointer, som du mangler at afgive, så har vi en kamp på fredag. Og der vil jeg bare lige stille og roligt nævne, at vi som minimum er uden Carreras, Franco Mastantuono og Dean Housen, som alle fik karantæne i går mandag. Og så er der nogle skader, der er Sancho, han har den her med nakken. Bellingham, et par måneder. Ceballos, det samme. Militao, selvfølgelig. Mbappé, knæet. Hvor lang tid ved vi ikke. Og så er den helt friske Rodrigo med en korsbåndsskade, som han jo fik mandag, uden at nogen opdagede det. Og det betyder jo, at han simpelthen er færdig for sæsonen. Det er rigtig ærgerligt. Det er rigtig ærgerligt, fordi at han, det betyder simpelthen også, at vi ikke kan sælge ham til sommer. Lige præcis. Ja, men altså, ja, nå. Og så må vi håbe, at Kammervenka, han har fået trukket tanden ud, eller hvad nu. Jeg tænker i hvert fald, at han er med på fredag, når han var med nogle tandproblemer mandag aften. Nå, Malte, ved du hvad? Jeg vil gerne sige tak for indsatsen. Det var en fornøjelse. Snakken. Ja, det var sgu. Ja, vi lyttes ved næste gang. Alla Madrid. I nada más.